Mit navn er Silas. Jeg er veteraneroverlevende. Jeg har været herude 2 gange, og jeg har overlevet begge år. Så lad os se, hvordan det kommer til at gå i den her gang. Som I kan se, så har jeg alle mine ting på mig. Alting skal være meget godt. Og ja, igen, vi har kun det, vi kan bære. Så ser vi ikke, vi kan finde et sted. Så kommer det til at være beboeligt for os alle sammen. Jeg kommer til at holde jer opdateret med, hvad der sker, og alle de gode nyheder. Lad os håbe, vi kan tænde et bål i år. Jeg går sådan lidt med alt mine ting. Det er en selvlavet regel, jeg har. Jeg må kun bruge det, jeg selv kan bære. Og resten ligger tilbage i bilen. Så jeg har lidt hænderne fulde af alting. Og derfor er det svært at behandle kameraet ordentligt. For jeg skal løfte noget andet samtidig med. Og det er lidt svært. Men jeg tror, jeg finder et sted, hvor jeg skal sove. Så hvis jeg held og lykke. Og jeg får nok det bål op at køre. Og forhåbentlig får jeg også god mad i dag. Og det bliver en fest det her. Mit mål, som altid, glamping. Det skal nok blive godt. Det er lige kommet til min opmærksomhed, at lige heroppe, kom, lige heroppe, lige derinde blandt træerne, der er der et vilddyr. De kaldes for spejder. Ikke luksusspejder, bare spejder normalt. Og jeg kan ikke zoome, men hvis I kigger derop, kan I se nogle bevægelser. Burde være lige deroppe. Jeg håber ikke, at de opdager mig i løbet af natten, fordi de kan være lidt højlytte og måske lidt vilde. Så vi holder vores afstand, og skal sørge for at markere vores territorie, så de ikke kommer i nærheden. Husk, vilde dyr og spejdere respekterer territorier. Forhåbentlig. Sådan der. En feltseng lavet og fuldkommen klar. Det gik ikke meget nemmere end forventet. Men nu skal vi bare få fokuseret på resten, fordi som I kan se her, så har vi en naturlig beskyttelse her af træet. Men som I kan se på den anden side her, der er åben herover. Her er der åben, men den er også over os. Og tænk sig, der er også sne nede i bunden. Så det skal vi have gjort noget ved. Og lad os se, om vi kan få gjort det. Men der er lige en anden ting til os. Se, det er kommet til min opmærksomhed, at min nabo, der er åbenbart en nabo. Han er derhenne. Han er der og lusker lidt. Jeg er ikke sikker på, hvem det er, men jeg har dårlige følelser, hvem det er. Så jeg kommer til at opdatere og se, hvordan det går. Men jeg tror, det er en vild spejderleder med. Og de kan finde ud af at straffe folk, som at sende dem til opvasken eller et eller andet. Og vi tog ud i naturen, fordi der ikke er opvask i naturen. Så jeg håber ikke, han prøver at finde mig og give mig opvask eller noget, men vi ser, hvordan det hele hænger ud, okay? Vi klarer den. Jeg har valgt lige at tage en pause for at gå rundt og bygge min lejr, for at se, hvordan området her ser ud. Og kom med. Nu prøver jeg lige så stille at komme op og se, hvad er der heroppe. Jeg tror vi har nogle sovende spejdere. Nu skal vi være meget forsigtige på, at vi ikke vækker dem. Så jeg zoomer lige. Prøv at høre den. De er helt i deres hjemmeelement nu her. Jeg har simpelthen fået et kigge på. Så I kan se, at de er i gang med at bygge deres hus her. En udendørs storhytte. Nu skal jeg være meget ekstra forsigtig på, at vi ikke vækker dem. Men simpelthen nærmere hvor jeg så, er der 3 sovende spejdere. Næsten ligesom... Jeg tror de gjorde det i søvne. Okay.
så mig ikke. Og jeg tror alt er godt nu her. Men det er vigtigt, at vi holder øje med dem. For det kan være, at det bliver farligt i fremtiden, men nu ved vi, at vi har 3 store sovende spejdere boende her i deres hytte. Så jeg spørger, om vi ikke står og generer dem fremover, okay? Kom, lad os gå tilbage igen. Jeg står her i min lejr, og jeg har lige set noget. Der er en anden en deroppe. Jeg zoomer lidt ind. Jeg tror det er en spejder, men det er en af de mere fredelige spejder. En, der måske vinker, hvis du vinker til dem. Ja, se, hvis de vinker tilbage igen, så er de næsten altid en god spejder. Og så inden du respekterer dem, så respekterer de også dig. Men husk lige at afmærke. Det er vigtigt, at du afmærker dit territorium. Der er mange måder at gøre det på. Jeg bruger i forhold til at afmærke. Så burde den at vide, at det er et sikkert sted. Men igen, en fredelig spejder kan altid genkendes på, at de har nogle lyse farver. Jo mørkere farven på deres tøj er, jo farligere er de. Men det burde være godt det her. Okay, ikke mere snak om det. Nu er det på tide at arbejde på mit hus igen. Nu kan jeg ikke lade det gå længere. Vi ses. Timelapse tid. Ja, så. Velkommen til. Som I kan se lige om lidt, så har jeg lavet min hule. Lad mig lige zoome lidt ud for jer. Boom. Yes. Så jeg har lægt fra toppen af og fra siden af. Og så har jeg også lægt fra venstre af. Nu mangler bare den ene ende der, og måske også den anden ende herover. Og der må jeg simpelthen bare tage et valg og sige, hvad er det, jeg skal fokusere på mest? Hvorhen er det, jeg vil have mest varme? Er det der, eller er det der? Så det er et lille dilemma at vælge, fordi jeg har kun 2 tarpe med. Eller, jeg har 1 tarp, som I kan se her. Og så har jeg et ting, der kan bruges til alt. Det er en sovepose, det er en tarp, det er et lægunderlag, det er et telt, det er det hele. Og den er bare god. Og hvis det bliver koldt om aftenen, så kan jeg bare lægge mig omkring den. Medmindre jeg bruger den til en af enderne her, eller her. Så det bliver meget interessant at se. Jeg burde måske have lukket helt af dernede, men det tror jeg faktisk, jeg gør. Jeg laver lidt om på den her bundet, så det kommer helt ned til jorden. Jeg kan se, at det er en fejl, jeg har lavet, og derfor skal jeg lave om på det. Hej igen alle sammen. Vi har en lille pause nu her. Jeg har fået lukket hullet her om bagved, så der ikke længere kommer luft ind. Det er næsten helt ned til jorden. Så det burde være meget godt. Men grunden til, at jeg snakker med jer nu her, er på grund af den her. Se, der er en lille sjov historie med nogle folk, der skal over, jeg tror det var Antarktika. Og de var sådan nogle folk, der tog sammen afsted. Det var faktisk 2 grupper. Den ene gruppe, det valgte at tage en snescooter og have en solcelle på, for at kunne få lavet batteriet op. Og de skulle komme fra A til B. Den anden gruppe, de tog hundeslæder og tog afsted med det. Begge grupper startede på samme tid og begyndte så der store rejse. Jeg tror, der er Antarktika, hvor de skulle fra det ene punkt til det andet punkt. Efter et stykke tid, så blev dem med hundeslæder sultne, så de havde det her. En form for blanding af nødder og chokolade. Og det var rigtig godt, fordi de fik noget fedt med de nødder deri. Og det smagte også godt med chokoladen, som også gav energi i det der sukker i det. Og de andre, jeg havde ikke pakket nær så meget, fordi jeg tænkte, at turen ville gå meget hurtigere. I løbet af, det tager jo flere dage det her, hvor de skal overnatte og sådan noget. Og mens det gik i gang, så kom der en sol. Skyerne over solen, så det går så meget lys. Og jeg tror faktisk, det var en snestorm. Så det med scooterne, de kunne ikke lade deres op. I får anden del næste gang. Ja, halløjsa. Hej igen. Nu går vi på en sti. Og de er fredelige steder, hvor selv de er lidt mere farlige spejdere, ikke tør at angribe. Jeg har hørt rygter om, at der skulle være nogle andre spejdere. Der skulle være andre spejdere, der måske holder til herovre. Jeg tror, vi kan se en derhen. Lad os prøve at komme tættere på og se, hvad der sker. Lad os se. Er det en flækspejder, der vinker han tilbage igen? Det gør han. Okay, det er en af de sikre spejdere.
Undskyld mig, hvad hedder de? Jeg hedder Jonathan. Hej Jonathan. Hvad er du i gang med at lave her? Jeg er i gang med at bygge det sted, jeg skal sove i nat. Det ser rimelig godt ud. Jeg kan allerede se, hvad din form skal. Kommer det til at være, som du ligger her? Jeg ligger Eller der. Okay. Du har taget lidt af vejen, men der er ikke så mange, der kommer til at bruge det. Spejderne er jo også kendt som dem, der er ude i det vilde. Ja. Så det var en meget flink spejder, og lad os håbe på, at vi møder flere af dem, og ikke nogen af de farlige. Han havde en lidt farlig farve, men I så, at han vinkede tilbage igen, så alt er godt. Kom. Jeg tror, vi kan se en til. Der. Ja. Okay. Det er lige ved siden af vejen. Måske er det sikkert. Lad os tage testen. Vi vinker til spejderen. Godt. Spejderen vinker tilbage igen. Det betyder, det er en sikker spejder. Okay. Hvis så længe vi holder os på vejen, så burde alt være godt. Og undskyld mig. Ja. Hvad er du i gang med at lave? Jeg er i gang med at prøve at samle min feltseng, og det er en tålmodighedstest og en anger management test. Anger management test. Forstået. Vil der ske noget, så jeg lige gik udenom og kigge lidt på den hytte, du har lavet? Kommer bare. Okay. Se. Okay. Nu har man fået tilladelse til at gå ind, så nu burde det være sikkert nok. Så ja. Ej, helt kamufleret. Så det er en spejder i sin naturlige habitat. Vi kigger igen, fordi det er en spejders eget valg, om man må kigge ind eller ej. Man kan se, at den er jo helt vildt godt kamufleret. Hvis ikke de er vist bedre, så ville jeg tro, at det var en farlig spejder, det her, der ville kunne ligge på lur efter folk. Men vi så jo de lyse farver, og spejderen vinkede tilbage igen, så det var meget sikkert. Yes. Vi skal nok lade være forstyrre dem lidt længere. Vi går videre. Yes. Jeg tror, jeg har fundet noget. Jeg tror, det er... Ja, kan du se de lyse farver? Jeg tror, det er den samme vilde spejder, vi mødte sidste gang. For så tid siden. Død. Ja, se, de vinker igen. Det er jo en af de fredelige spejder, og de er i gang med at lave et eller andet interessant derinde. Lad os prøve, så vi kan fortælle os til at komme ind. Undskyld mig, hvad er deres navn? Josef. Kunne jeg måske komme tættere på at se, hvad de laver? Ja, okay. Vi har fortilladelse, så du kan komme ind lige så stille. Men igen, ingen plusbevægelser. Og husk, vi er tæt på vejen, og lige ud til udkanten. Så der burde være relativt mange sikre spejder herude. Ja. Ej, ja. Det er jo en lille bitte hytte. Se, det er ikke alle spejdere, som går efter det store og laver kæmpe værker, som vi så i starten med de der vilde spejdere. Nogle af dem er meget tilfredse med at lave et lille hyggeligt telt, hvor de holder varmen, hvor de har glæde og det hele. Har de tænkt dig at lave et bål på et tidspunkt? Hvis jeg kan, altså. Det kan godt være meget brændet af vådt, men altså... Så det er en meget speciel ting med spejdere. Enten siger de ja, eller også siger de, hvis jeg kan. Fordi de er altid, som vi ved, alle spejdere er jo lidt pyromaner indeni. Tusind tak. Ha' en rigtig god dag. Aften til. Ja. Så igen, alle spejdere er altid pyromaner. Men det skal nok gå. Jeg skal give videre op som ny information, hvis der kommer noget op senere. Vi ses indtil. Hej alle sammen. Jeg er tilbage igen. Jeg er ved mit eget hytte, mit eget hyggelige sted derhen. Men der er sket noget nu her. Noget ved min nabo, ham den farlige. Lad os lige tage det. Kom, jeg skal kigge. Jeg er meget forsigtig. Kan I høre det? Det er lyden af en vild spejder, som er i gang med at hugge et eller andet. Lad os lige tage lige så stille, komme tættere på og se, hvad der sker. Lad os, vi kan finde fat i bålet. Jeg tror, han er deroppe. Gå lige stille frem, så han ikke ser os. Okay, så nu er vi her. Der er ikke så meget lys, men der er røg, og der er et bål. Han har ikke set os endnu, så alt er vel, og alt er godt. Vi prøver lige at komme lidt tættere på.
ikke se bålet herfra. Han er dækket på altid, så man ikke kan se det. Lad os se, om jeg kan zoome ind. Han er der. Et eller andet sted. Han er i gang med at tænde sit bål. Ah! Jeg tror så også. Okay, vi skal ikke for. Så han kaster et stykke træ efter mig. Og det tager ikke et godt tegn på, at han er flink eller noget. Jeg skal komme ud i lyset. Kom. Okay. Jeg tror, vi har nogle lidt vilde naboer, og de er måske ikke ligefrem de mest flinke. Jeg blev kastet træ efter mig og sådan noget. Altså, ja, måske er det også lidt min egen fejl, jeg gik så tæt på. Jeg burde jo kende mine egne grænser, men nysgerrigheden tog lige over. Men jeg er så glad, at jeg lavede den fejl igen. Næste gang, så tager jeg lige lidt mere forsigtigt og ikke bliver opdaget, okay? Vi ses sådan der. Okay, så er vi her igen. Kniv, lys fra pandelampe. Og nu, hvor det er blevet mørkt ude i skoven, så skal vi lave et bål. Jeg har markeret et lille flot plet her. Der er ikke træer i nærheden. Derfor tænker jeg, at det her kunne være et godt sted lige at lave et bål. Så det vi skal fokusere på nu her, det er at få skaffet træ og lave et lille ordentligt hul hernede, så at vi kan lave et ordentligt bål. Og så burde vi kunne få varme på grund af det. Og så burde det så meget hyggeligt. Så vi ser, om jeg kan få det til at lykkes. Og det er jo en start, det her. Plus, kan I huske ham, der er den vilde spejder, som der kastede træ efter mig? Jeg tog det træ en kast efter mig, og det var et rigtig godt træ. Så nu har jeg et rigtig godt fundament. Et godt stykke træ. Og med kniven her, så kan jeg lave en rigtig god spåner. Lad os se, om det her lykkes. 3. gang lykkes gang. De 2 sidste år, der gik det ikke så godt, men det snakker vi ikke om. Godt. Held og lykke til mig, og lad os se, om jeg får det op at køre. Hej alle sammen, hej igen. Så I kan se, her har jeg forsamlet meget mere brænde. Tykt, medium og rester. Og så har jeg det ene stykke, som jeg fik fra den vilde spejder. Så nu vil jeg begynde at bygge bålet. Da det kræver min fulde opmærksomhed, kan jeg ikke vise jer, hvordan jeg gør det. Og nej, jeg prøver ikke at styde på nogen måde. Jeg prøver ikke at bruge noget spejdervand eller sådan noget. Måske lidt optændingsbriketter. Men udover det, så gør jeg det her på den rigtige måde. Med kniv, træ, lighter og optændingsbriketter. Du ved, typiske ting, man har i naturen. Ja. Jeg håber, det virker den her gang. 3. gang. Lykkens gang. Fordi det er lidt ærgerligt, at det gik så godt til sig par gange. Og den her nat, der vil jeg ikke fryse. Så vi ser, hvad der sker. Held og lykke til mig. Jeg håber, det ender godt. Så forsøg nummer 2. Første gang gik ud. Nu forsøger jeg igen, og lad os se, at jeg får held med den her gang. Hvilket jeg ikke ved, om kommer til at ske. Ellers så tager jeg bare og spiser, hvad end jeg har. Jeg skal held og lykke. Det virker rent faktisk. Jeg er bare glad for, at det virker. Det virker. Jeg har fået lavet noget mad på bål. Der har vi gluten, kartofler og sådan løg sammen. Og selvfølgelig har jeg taget noget salt på. Salt er jo meget godt for mad. Så nu prøver jeg lige at smage et stykke gluten for at se, hvordan det smager. Teksturen er god. Jeg er simpelthen blevet varm hele vejen ind igennem. Den er god. Det er det, jeg har brug for det her. Det virkede. Jeg fik min bål op at køre. Jeg fik varmet ting op ovenpå bålet. Ved du hvad? Livet er godt. Bon appetit. Hallo. Ja, jeg overlevede. Som tiden er gået, jeg fik spist min mad. Og bålet er nu simrende lige stille. Jeg er i gang med at varme noget vand.
til en varmdunk. Så når jeg går i seng, så kan jeg få en rigtig dejlig varm sovepose. Naboerne har været lidt aktive nogle steder. Jeg kan nok se, at jeg ikke har min lys på hovedet. Det er fordi, at en af nabospejderne, inden de ville, de kom forbi, og så tog de den fra mig. Jeg har sat mading frem, så jeg håber, de vil tage det et sted for. Men nej, når det gælder udstyr, så er der ikke noget, der mætter en spejder mere, end at tage nyt udstyr. Så altid så for at have styr på jeres udstyr, når I... altid styr på jeres udstyr, når I er ude i det vilde. Men ellers, så sidder jeg og nyder en dejlig kop kakao, efter at have varmet vand op til det, og det er super dejligt. Jeg tror, vi er i sikkerhed. Igen, når natten falder på, så er det enten nogle spejder, der er super aktive, eller også er de meget afslappede og sover. Jeg håber på, at de sover dem her, men skal lige være sikker. Men sov lige altid med spejderkniven ved siden af jer. For hvis det kommer, skal I skynde jer at vise jer, at I kan snitte bedre end dem. Så hvis du kan snitte et stykke træ hurtigere og imponere dem, så tror de føler sig troet af dig, og så går de væk. Hvis ikke, så tager de dine spejderting. Ellers, det er godt. Jeg nyder min kakao, og snart en varm dunk. Vi ses. Hvis jeg kan slukke den. Hej alle sammen. Jeg er i mørket. Det er fordi, jeg er på en snimission. Se. Når det gælder, I kan ikke se noget her, så jeg viser bare lyset her. Når det gælder vilde spejdere, som det lys, I ser de fjerne, så er det vigtigt, at I ikke provokerer dem. Det er vigtigt, at I ikke gør dem sure. Fordi det kan fremprovokere en aggressiv reaktion fra dem. Det lille lys deroppe. Så igen, lad være med at gøre dem sure. Det kan være, det reagerer meget voldsomt. Nu når det er sagt. Hey nabo! Nabo, hvad hedder du? Det kommer ikke dig ved. Det kommer ikke dig ved. Du stinker! Nej, du stinker! Hvad? Nej, du stinker! Hvad er min far hedder? Min far? Ja, din far! Karsten, hvorfor? Han lugter som en gorilla! Siger du, min far lugter som en gorilla? Hvad? Det ikke jeg lige sagde? Hvad hedder din far? Det kommer ikke dig ved. Han stinker også i hvert fald! Stinker dig! Jeg har ikke lugtet det, så jeg kan ikke sige, at han ikke gør det. Okay, dreng. Jeg tror, jeg vandt den diskussion. Okay, godt. Jeg undrer mig, hvorfor jeg gjorde det her. Han havde det kommende. Han havde fortjent, okay? Han havde helt fortjent, at det skulle komme mod ham den her dag. Så ja, det var det. Så godt, når I når dertil. Jeg begynder lige stille at gøre mig klar, og jeg har varmt vand ventende på mig. Vent der! Vent der! Okay. Jeg hørte lige en lyd. Der var en, der kaldte på mig. Og sagde, hey nabo! Jeg kan ikke se noget. Er der nogen? Der er helt stille igen. Der er stille og roligt. De andre naboer, de tre, der lå og sov, de ligger op på højen deroppe, og de hygger sig. De er travlt med noget andet. Så der er en god chance for, at de ikke kommer herned. Okay. Jeg tror bare, det er mig, der er pandet ud, fordi der er ikke kommet nogen andre lyde. Så vi ses igen. Ja, alle skal nok gå. Vi spejder, er vi ikke? Vi er luksusspejder. Jeg skal bare sørge for, at de føler sig intimideret af al den luksus, jeg laver, så de ikke tør at komme ind til mig. Derfor har jeg både sat lys foran og bagved mit shelter. Okay. Ja, det er nok for nu. Hej. Nu kommer vi ind til et sted. Det kaldes for en safe shelter.
Det er mest lavet i en stor gruppe af spejder, hvor der altid er et ledersted, hvor de åbner op for alle andre. Lad os komme og se, hvad der sker her. Der er altid lys og hygge herinde. Og som I kan se, så er der en del spejdere, der er samlet sammen. Mange af de mere ikke vilde spejdere er her. Og så også nogle af de her lederspejdere. Vi sidder alle sammen med dolke. Ikke mig. Og som den vilde spejder derovre sagde, alle spejdere har jo en dolk. Det var derfor, jeg sagde, at det er altid godt at sove med en dolk. For hvis de kommer i løbet af natten, kan du tage den dolk og begynde at snitte træ. Så kan det være, at de bliver så imponeret, at de lader dig være. Ellers så kan det være, at de kommer og tager dit lys. Eller dit spejderting. Hvem ved? Men med et stort bål og flere folk samlet, så kan man være i sikkerhed. Og se, selv i sikkerhedszone, så får man sine ting tilbage igen. Den spejder herovre har lige taget den her ting fra de andre spejder, der har taget det fra mig, og nu har det været tilbage til mig. Simpelthen fantastisk. Så nu vil jeg stå og nyde det her lidt, før jeg går i seng. Men det kaldes for aftenhygge med spejderne. Yes. Vi ses. Hej. Så er vi godt på vej. Efter at i hytten og sådan noget. Så er det på tide, at vi kommer igen til hjem, kære hjem. Naboen er stillet op, og de vilde spejdere, de er ikke til stede. Så nu er det bare at gå ind og sætte sig ned og slappe af. Det går jo meget godt. Et vellykket bål, god kakao, chokolade til dem, der gerne vil. Og bedst af alt, hjem, kære hjem, hvor jeg har en varme dunk her i. Og det bliver godt. Og så til at slutte med, så bliver ens fødder altid kolde. Så er der sådan helt dejlige nystrikkede sokker. Dejlige sokker, dem kommer jeg til at bruge. Ja, yeah. Og jeg lukker af, fordi vinden kommer fra den retning af, så er der helt lukket af. Og så burde der komme noget varme, eller kulde herindefra. Så det er bare at sige, så godt alle sammen. Vi ses i morgen, og så håber vi på, at vi ikke bliver forstyrret af nogle vilde spejdere. Så godt. Hej. God midnat. Klokken er cirka 12:30. Og mens jeg ligger her, så kunne jeg høre 2 vilde spejdere lige så stille snige sig forbi. Og så skyndte jeg mig at tænde det lille lys, jeg har ved min indgang. Jeg havde slukket det lige før, men da jeg hørte dem komme, så tændte jeg lyset. De kom tættere på. Og så tjekkede de det ud. Og det så lysende. Så sagde de, hold da op. Der er sådan en, der går glamping. Og så endte de med at gå væk udenom. De stjal ikke nogen af mine ting. Så det lykkedes mig. Jeg lykkedes mig at glemme så meget, at de vilde spejder tænkte, det ser måske lige lidt for luksus ud til os. Men ja, der var kun 2 af dem heldigvis. Og det var ikke min nabo, så det går godt. Ham der er naboen på den anden side, som der larmer lidt. Jeg tror, jeg smutter igen. Vi ses igen om morgenen. Jeg har det dejligt varmt her under min sovepose og flere lag af tæpper, jeg har. Jeg ligger også på noget skind, så der ikke kommer kulde fra jorden og kommer op og rammer mig, så det ligger faktisk dejligt varmt. Vi ses den her gang alle sammen. Ses i morgen. Ha' det godt. Og bliv med at glamp. Ja. Godmorgen alle sammen. Vi overlevede natten. Det var koldt. Og men fødderne var varme, fordi vi havde varme sokker på. Og de gjorde egentlig meget godt. Så du kan se, at jeg er i live, og alt er vel. Og det bedste ved at stå tidligt op, sammen med et skov, hvor der vilde spejder er, at halvdelen af dem er morgentræl. Så er det meget sikkert at komme i nærheden af dem. Så har jeg også lige fået for opgave at skulle se på området, for at se, hvordan forskellige ting ser ud. Og for at se, hvor hver eneste spejder er. Så det er en meget vigtig opgave at få. Det fik jeg en af de der fredelige spejderledere, der var ved hytten.
derhen et eller andet sted. Okay. Lad os se. Nu kommer vi op til naboen. Ja. Herovre. Godmorgen, nabo. Jeg har næsten lige været i bad. Det kan man ikke lukke. Nå, okay. Han ser ud til at være vågen. Det kan være, han snart må hen til en eller anden hytte for at spise morgenmad eller sådan noget. Ja. Det var det. Vi tager et kig hen til det næste sted, hvor de næste spejder er, som kan se morgentræt og ikke klar til at indgribe. Så alt er vel. Okay, nu er vi på vej ud til det næste sted, hvor vi så de 3 sovende spejdere sidst, for lang tid siden, næsten mod starten. Og nu når der er lys, så gik forkert vej, så er det sikkert nok at gå hen til deres lejr. Det kan også være, de er vågne nu her. Så igen, sådan afstand, men igen, de burde være træt nok til at angribe. Så lad os se, hvordan det går det her. Og der har vi dem. De er omkring deres bål. Hvis jeg nu er meget distræt omkring det her, så kan det være, at de ikke opdager mig. Så der var. Good morning. Morning. Jeg tror, du filmer kameraet, men så kan vej. Se, der er de så. Nej, det er vores vej. Og de står og har deres lejrbål hernede. Jeg står altså lidt uden bukser på. Okay. Nej, det gør jeg ikke. Men jeg tror snart, de skal til at gå til deres hytte, fordi der er morgenmad lige om lidt. Men det ved de sikkert nok godt. Okay, videre til næste sted. Okay, vi går nu videre til det næste lille sted, hvor vi fandt en spejder. Det var en af de her mere fredelige spejdere. Så ja, jeg tror det er lige her omkring. Ja, her er den. Et lille bo. Godmorgen. Er der liv i nogen derinde? Ja. Jeg skal, så kan se, så er den lille spejder lige vågne, og skal nok snart over til hytten, hvor der er morgenmad. Ja. Så lad os lade den vilde spejder være, og gå videre til at finde de næste. Så ja, det er utroligt meget, man kan spille om morgenen. Det er om morgenen, hvor det er nemmest at se dem i deres naturlige habitat, uden at de angriber dig. Så det er jo en super fed ting. Og vi er snart lige ved en. For jeg ved nemlig, at de var meget tæt på hinanden, så vi behøver ikke at lave et cut. Det var herovre. Og hvis I kan huske den orange vilde spejder, så er det var en af de fredelige, en af de første vi så. De er jeg er faret vild. Okay. Vi er nu tæt på den næste spejder. Det var den første fredelige så. Og vi kommer hen til det selvfølgelig habitat. Husk at holde en respekt for afstand. Så derfor tager jeg på den GoPro-stang godt længere. Så I kan have en respektfuld afstand for den vilde spejder herhenne. Godmorgen. Se, han vinkede. Så skal vi vinke tilbage igen for at vise, at vi ikke er farlige. Han skal nok også snart over til en hytte, hvor han skal have morgenmad. Men hvem ved? Og vi går videre til det næste sted. Så det går jo meget godt det her. De alle sammen stadig ligger og sover. Derfor altid stå tydeligt op. Du får så meget ud af dagen. Selv hvis det er iskoldt. Okay, vi er tilbage igen. Og dengang er vi over ved en af de mere fredelige, men stadig lige på grænsen spejder. Og hvis jeg husker rigtigt, så var det her en, der var specielt morgengnaven. Så jeg synes, vi kan vække dem op. Og igen, sådan afstand fra kameraet. Godmorgen! Er du vågen, spejder? Ja. Okay, så den her spejder er vågen, og jeg tror snart spejderen skal hen til en hytte, hvor de skal spise deres morgenmad. Fordi der er en varme og en ovn, der kører fuldt ud. Men vi må se, hvad det bliver der. Jeg skal nok lade den her spejder være i fred. Indtil da, vi ses til næste gang, jeg får den nye spejder. Okay, så jeg har lige fundet noget helt ekstremt. Vi så lidt af det i går, men nu ser vi det færdige produkt, og det er lige herhenne. Det her, det er en vild konstruktionsspejder. De har lavet et helt sofa, eller hvad man kalder sådan
en seng, hvor de har udnyttet naturen. Vi skal huske at være meget respektfulde over for dem, for ikke at gøre dem utilfreds. Godmorgen. Er du vågen? Der er morgenmad i hytten. Okay. Jeg ved ikke, hvor lang tid, men der er i hvert fald varme på. Yes. Okay, godt. Det er mig, der grunde vækker folk. Så det er vigtigt at give dem information. Hvis nu de er lidt for trætte, så hvis du siger, at jeg er den, der vækker folk, så virker det som om, at det er en del af planen, og så bliver de ikke nær så sure på dig. For så skal de give skyld til hinanden. Vi skal lede efter det sidste. Jeg tror, der er 2 spejder, vi mangler. Så lad os se, hvor godt det går. Vi er nu her ved et faldende træ. Så vi kan se, der er ikke noget specielt, men jeg tror, der ligger nogen og sover derinde. Nej, det var mig, der så forkert. Så det var en lille bummer fra min side af. Men jeg er ret sikker på, at vi er i nærheden af nogen, der ligger og sover herude et eller andet sted. Hvor kunne de være? Måske derinde. Vi går ind og ser. Og forhåbentlig så fejrer jeg ikke vildt den her gang. God nyhed, jeg er ikke faret vild. Dårlig nyhed, jeg kan ikke finde det, jeg leder efter. Så er der jo kun en måde at gøre det her på. Okay, efter at råbe efter det, så kom der lyd, og jeg fandt ud af, hvor de var. De gemmer sig inde i buskadset, lige der. Men jeg tør ikke komme for tæt på, fordi der er 2 på en gang, og de har ikke et varmt bål, så derfor kan de være meget kolde og sure på en gang. Det er altså meget vigtigt at holde sig afstand nogle gange, men jeg vil sige, at den her tur har været meget succesfuld, og det er gået rigtig godt. Vi har overlevet, vi har frosten tær og fingre lidt, og der var lidt gnavende miner også om aftenen, hvor der var nogen, der kom ved siden af min lejr, men alt er vel, og alt går godt. Så jeg overlevede den her gang, og jeg fik et bål op at køre, så jeg har klaret mit mål, og jeg ledede med glamping og glampede alt de vilde spejdere væk. Det er sådan, det skal være. Så når jeg overlever ude i naturen, lad være med at tage mine tips som gode råd, fordi jeg ved ikke, hvad jeg laver. Men det gør jeg snart, fordi jeg er ved at blive erfaren, jeg er ved at blive en veteran. Vi ses igen på den anden side. Indtil da, vi ses næste år, ikke?